Beste fuckers, welkom bij een nieuwe video. In deze ga we leren waterflip challenge. Je hebt een sport aan met je wil leren in waterflip challenge. Ja, we meenten hier zo. We steken als de. Zo die groep maar. Misschien ik pas start video en hoe we staan landen. Yo, wist je wil landen? Ja, dat wilde zo ik. Oké, wat gaan we doen? Die hier. Easy. Nou. Oké, nu tror jeg bare, at jeg snyder og stiller op og siger easy. Men det kort jeg faktisk ikke. Nemt, så lad os bare starte videoen nu. Okay, vi starter ud med at lave den lige her. Og hvis jeg lyder lidt fucked, så er det fordi jeg er hæs, men ja. Okay, nu laver jeg den endnu bedre. Sådan. Det er bare nemt nok. And min gulv sitter her god. Desværre der er for lidt vand i, jeg afslutter videoen. Fordi at jeg vil prøve at lande den der. Åh! Oh! Det landede! Åh, hvor godt jeg er god. Jeg er for god. Nå. Oh, det landte kraftedeme. Okay, hej, vi er lige på kødet lige nu. Jeg skal til at prøve, hvor meget jeg kan. Så ja, yeah, lad os prøve. Nej, okay. Nej, okay. Yeah. Nå. Ej, okay, jeg tror, der er for lidt vand i. Lad os gå lige og tage mere vand i.